Velkommen til Byens Naturskole, og i dag skal det handle lidt om eksperimental arkæologi. Og det er der mange, der ikke rigtig forstår, fordi arkeologer, det er sådan nogle, der graver huller og finder døde mennesker og den slags ting. Det gør vi ikke her. Her fremstiller vi sådan set redskaber, som man har fundet, og prøver at gøre det efter. Og det synes jeg er rigtig spændende, fordi så lærer man det så rigtig meget. Der er faktisk et center på Nationalmuseet, der står for slidsporsanalyser, hvor man kigger på forskellige flintredskaber, der er blevet brugt til forskellige fremstillingsforløb. Og det er også det, vi gør her hos mig, at her laver jeg en masse forskellige redskaber. I har jo selv set programmet, dem der har set det, omkring fremstilling af en kerneøkse og også fældning af en kerneøkse. I dag handler det om noget helt andet. Vi har jo haft den fornøjelse, at bukkejagten er gået ind her den 16. maj. Og jeg har fået en fantastisk buk ind ad døren. Og det synes jeg faktisk, for jeg har delt med set mange bukke. Men jeg tager lige hovedet op her, fordi han har valgt ikke at få den hovedmonteret, men nu drypper den lidt. Altså, det gør ikke noget. Jeg er ikke bange for blod. Jeg har set meget. Uden at vide det. Så har jeg sådan set sagt til ham, at det her, det tror jeg er en guldmedalje. Det, man kigger på sådan en buk, det er jo dels omfanget af omkring rosenkransen og perlerne, som man kalder dem, der kører op her. Og der er altså perler næsten fuldt hus. Jeg har aldrig set så flot en buk før. Jeg synes, det var ærgerligt, at han ikke ville have den hovedmonteret, men det har han så valgt ikke at gøre. Da han havde skåret hovedet af, så var den ligesom afviklet. Der skal man have mere skind til. Så, men jeg synes, det er en fantastisk buk. Han vil have den lavet, og jeg har skudt min sidste buk. Det var den her. Og det er mere for at sætte en relief. Jeg kalder den en sivbuk, fordi man kan jo se på opsatsens farve, hvad det er, den har farvet på. Og når man siger fejning, det betyder sådan set, at når selve opsatsen går op, eller geviret går op, som mange kalder det, jamen så har den et velurforløb omkring, som den vokser ind under, og det skraber den så af. Det her, det er den tyndeste buk, jeg har skudt. Og der kan I bare se forskellen. Den er farvet på siv, og det vil sige, at der er ikke nogen farve. Havde du farvet på rødel, så er den været mere mørk. Og den har nok farvet meget på rødel, den her. Fordi når man fjerner basten fra en opsats, så er den helt hvid. Så det er sådan set plantesaft, der farver geviret opsatsen. Og det er det, der er spændende. Og råvildtet har jo, synes jeg, en enormt spændende karakter, fordi når den her nu, hvis havde den fået lov at leve, så var det muligvis blevet en returbuk, og det vil sige, og så går antallet af sprosser tilbage. Ligesom ældre mænd som mig, som mister håret, og sådan er det også med bukke, at de mister så en tak en gang imellem, og så bliver det en lukket buk, som ikke længere er en buk. Men det sker ikke i Danmark, fordi der er rigtig mange jæger, der sådan regulerer i det og sørger for, at de ting bliver fjernet. Og det synes jeg er udmærket. Og de går hverken til psykolog eller læge, fordi det behøver de ikke, fordi de når ikke at udvikle sygdommen ud over svælgearver og den slags ting. Men så ryger det i løbet af kort tid, og så har de haft et rigtig godt liv, og et rigtig langt liv, og et liv med kvalitet i. Han har nok fået lov at parre sig en gang i august sidste år. Så det vil sige, at hans gener går videre. Jeg vil tro, der ligger nogle lam nu allerede nu her, et eller andet sted, som han er far til. Og det er fint nok. Så derfor skader man ikke bestanden på nogen. Der er ikke noget at komme efter, kan man sige. Jeg synes, det er udmærket, det vi gør. Og hører, at der er rigtig mange, der kan nyde på gourmetrestauranterne rundt omkring og få noget dyrekøl, og det synes jeg er rigtig fint. Og det er noget, vi har råd til. Der er masser af overvægt i Danmark, så der er ikke nogen problemer. Jeg anbefaler altid jæger, når de skal ordne deres vildt, have opsmået ærmer. Og nu skal I bare se her. Her ved siden af en blodprik, der kravler en skovflåt. Og det er noget, vi skal... Og nu har jeg også fået en prik der. Jeg håber, det er min firmatrøje. Jeg håber, det kan være det. Og det er ikke godt. Og den søger min armhule, for den kan godt lide sådan varme steder. Og nu tager jeg den af her, fordi nu sidder den der. Man kan faktisk næsten ikke slå sig ind ihjel. Udover råvildt, det kan man jo sagtens slå ihjel. Men skovflåter, det kan man næsten ikke. Jeg kan prøve at mase den. Den kravler videre lige om lidt. Se, så kravler den igen. Og det er utroligt. Og den har jo altså overlevet evolutionen igennem mange år. Og den har åbenbart haft succes med sin art. Så den er simpelthen
Se, den kravler. Jeg har fået trykket alt, hvad jeg kunne, og den er ikke død. Nu prøver jeg at gøre noget andet, fordi nu har jeg op, og nu ved jeg ikke, hvor den er henne. Den er nok blød. Den er faldet på gulvet. Det er det. Nå, det var ikke det, det skulle handle om. I dag skal det handle om forhistorisk teknologi, og det er jo det, som jeg lever af, at undervise i dels flinteredskaber, men også andre redskaber. Jeg har en værktøjskasse her, som ikke ligner en almindelig VVS-mand. Og der ligger jo simpelthen fiskekroge, der er lavet i, jeg kan tage en fiskekroge op her, i kronhjort mellemfodsknogle, som man har fundet for jægerstenalderen. Og nu kan jeg godt lide at blod på fingrene, fordi det er jo, sådan er det jo i jægerstenalderen, der har man altid blod på fingrene. Og den ligger her i noget senetråd og noget skinsnor og sådan noget. Det er mere, fordi jeg bruger det som undervisningsmateriale. Og der ligger altså rigtig mange ting. Og så hvis jeg tager det øverste låg af, så kan man se, der ligger endnu flere ting dernede. Og det, vi skal arbejde med i dag, det er, nu skal jeg lige fat i den. Det er en præn. Og en præn brugte man som et syredskab til at stikke huller i skindene med, så man nemmere kunne føre nålen frem. Og den er lavet af, ja, som sagt, en mellemfodsknogle for en kronhjort. Men hvad er en mellemfodsknogle egentlig? Og det skal vi kigge på lige om lidt her, og det gør vi faktisk nu. Fordi jeg fik jo den her fantastiske bog ind i går, og her har vi så en mellemfodsknogle. Det er den lange her, og I kan se, at den er smal og fin. Og det har man jo selvfølgelig i jægerstenalderen fokuseret på, at man kunne få nogle, man kan bruge det til spydspidser og pilespidser og alt muligt andet. Men i hvert fald prænen er meget vigtig. Den ligger der. Det er mellemfoden, det vil sige, det er bagbenet. Så tager vi en mellemhånd, og den er noget tyndere. Det er mellemhånden, og I kan tydeligt se forskellen på mellemfod og mellemhånd. Og det, vi skal gøre i dag, det er sådan set, at at skære den her op som et undervisningsprojekt og bruge det i folkeskolen. Jeg har simpelthen undervist børn i folkeskolerne i hele Næstved og hele Københavnsområdet, og også naturvejledere, i hvordan man laver et lille bitte hyggeprojekt. Projektet det tager cirka 4 timer, og det foregår på ren jægerstenalder manér. Jeg har fulgt med i en hel masse radioprogrammer, som bekymrer mig, at folk de får social fobi og har angst og alt muligt andet. Og jeg tænker, måske har man noget at gøre med, at de mangler det lille bitte gen, der ligger her. Ligesom en hund, som jo ikke ligner en hund, nærmest ligner en kat, men han har stadigvæk et lille ulvegen liggende inde i ansigtet. Dybt inde i hjernen ligger der et ulvegen. Og jeg tror, at vi skal fokusere mere på jægersamlersystemet, hvor vi er ude at fiske og sejle og bruger det lille land, vi har, til at optimere vores psyke. Altså, det er ligesom en mobiltelefon. Det kender alle. Det behøver jeg ikke engang sige. Er der noget, folk kender, så er det da en mobiltelefon. Den skal oplades engang. Og jeg tror også, at mennesker skal oplades. Og i den grad børn skal oplades. Vi kan ikke leve et hjem i IKEA-møbler og ligegyldigheder. Vi skal være til stede, når vi er sammen med vores børn. Jeg har sagt det før, jeg siger det gerne igen. Jeg kan ikke referere nok til det. Og der er så mange ting i det her. Det, der er det store projekt, som jeg også har skrevet en bog sammen med lederen af Leje- og Forsøgscenteret, som er desværre død. Og det handler faktisk om at arbejde lidt med nogle processer, som giver noget liv. Og det koster ikke noget. Det er ganske gratis. Det, der kan være problemet, og det synes jeg, man skal gå ud i familien. Husk sikkerhedsbriller, jeg har ikke sikkerhedsbriller på, men jeg har hugget flint i 30 år, jeg er ikke blevet blind nu. Men tag nu ud på stranden og find et stykke flint. Og så hvis jeg har en onkel eller en tante, som sagt, som har skudt et stykke råvildt her den 16. maj her, eller efterfølgende de mange dage, der er gået nu, 4 dage, jamen så kan man jo gå ind og lave et spændende redskab, og så kan man bagefter besøge Nationalmuseet og sige, hold da op, den jeg har lavet her, på samme måde, som man gjorde i jægerstenalderen. Den kan man se direkte inde i udstillingen omkring jægerstenalderen. For at det skal være løgn, så er den her pusset med sandpapir. Og så man siger, ho, sandpapir i stenalderen. Ja, pikhajskin. En pikhaj er cirka 1,20 meter.
Og jeg fik så en fiskehandler til at levere 5 kilo pighajskind, og det bruger jeg så til at pudse mine redskaber med. Derfor er det så flotte. Så der var faktisk sandpapir i stenalderen. Og faktisk behøver vi ikke at bruge ret mange penge mere efter det her program, fordi I kan stort set finde alt i naturen. Der er ikke så meget at komme efter. Jo, der er rigtig meget at komme efter, men der er ikke så meget at undskylde for ikke at gøre det. Det her program handler jo om, at vi leger, at jeg er på en skole, og jeg underviser nogle børn, og det har jeg gjort mange gange. Jeg tror jeg faktisk, jeg har fremstillet over 30.000 rekonstruktioner i mit liv, som ligger på alle Københavns skoler. Der er 100 skoler. Jeg har været ansvar for alle skolerne. Og jeg har sørget for, at det fik emnekasser omkring alt muligt. Og specielt omkring projektarbejde omkring jægerstilalderen. Det gør ikke den store forskel, andet jeg måske har bragt nogle børn i stilling til at begynde at beskæftige sig lidt med historie. Det håber jeg har gjort. Jeg håber, jeg har gjort en forskel. Det vi gør i dag, det er, at vi har som sagt de her mellemfod eller mellemhånd. Og det, jeg viser om lidt, det er, jeg har øret vandrotten, som jeg kalder den. Det var med en film i Jens Okking, hvor den var med her. Og den har jeg gemt som et evigt souvenir. Og vandrotten, det hedder den, fordi det gamle kroneordentlig skin, den er efterhånden blevet mør. Men så ligger flintestykket her. Og den har jeg simpelthen bevaret, det skal min datter have som arv en gang, når jeg ikke er her mere. Og det er en flot kniv, og den har altså været brugt mange gange. Og den kan stadig skære. Den skal ikke slibes. Og igen, i jægerstenalderen, den skal ikke slibes. Min køkkenkniv over herovre ved siden af, de skal jeg slibe regelmæssigt, men den her skal aldrig slibe. Den er sådan, som den er. Den er rigtig god. Nu dykker jeg ned i min kuffert her. Og så dykker vi ned her. Og der kan man jo se nogle spændende ting. Det her er en... det er en benkniv for jægerstenalderen. Og så kan man sige, ja, og hvad så? Jo, øret er den meget, meget blank. Det er pighajskind, der er blevet brugt til den. Men så kan man jo tolke, og det er jo det, almindelige mennesker ikke sådan lige lægger mærke til, men det kan man jo lære, hvis man læser nok bøger om det. I det øjeblik, at man bruger tid på at lave et hul, eller lave ornamentik. Og ornamentik, det betyder jo så, at man laver nogle skraveringer, nogle... Hvad der står, det ved vi jo ikke, men de har i hvert fald haft overskud til at lave en dekoration på et redskab, der faktisk er bare dagligdags. Det svarer til, at jeg begynder at sidde og snitte i en stegegaffel eller sådan noget. Det gider jeg jo ikke gøre. Men de har åbenbart haft tid til at gøre det, og det betyder, at de har haft overskud tid. Og det gik hele jægerstilalderen med, at de er jaget, og så sov de og hyggede sig og... Og jeg tror, det var en fantastisk periode. Og jeg synes, vi skal genoptage den, i stedet for at lege vikinger og alt muligt andet. Det er også dansk, men det var ikke ret mange generationer, der var vikingetid. Men jægerstenalderen er fantastisk, fordi det fortæller overskud. Hvis man dekorerer ting, ligesom grønlænderne, de laver tubilakker, og det er fordi, der er 3-4 måneder, hvor der er mørke. Hvad skal vi så få tid til at gå med? Så laver vi bare nogle figurer. Gudefigurer eller andet. Og det er fordi, det fortæller noget om overskud. Så det her, det giver signal til mig om, der er overskud på kontoen. Vi har haft tid til at dekorere ting. Den her, den er ikke så farlig. Det kan være, at der er nogle andre ting, som man kan sige, man kan bringe i farezonen. Og det er for eksempel synåle. Altså, hvorfor pokker skal man dekorere en synåle? Eller endnu værre, en pil, som man skyder væk. Men det er igen det med overskud på kontoen. Og så brugte vi, altså her har vi jo så prægen igen til at lave hul i skindene med, og så har vi synålen bagefter til at samle tingene. Og det er nogle store nogen, det er ikke noget, man kan købe i dag, så jeg ved ikke, hvad det hedder, sådan nogle størrelser der, men det er nærmest strikkepinde. Men det var ikke så vigtigt dengang, det handlede bare om at få varmen og have noget tøj, som kunne bruges i de kolde vinter. Perioder og sådan noget. Men det er lavet af selvfølgelig mellemfodsknoglen for at vende tilbage til den. Og det handler jo om, at vi skal jo finde nogle knogler, der er lige. Jeg lavede en film, som sagt, med Jens Okking. Han var i hvert fald med som speaker. Og så lavede jeg så en spolbindshakke. Og den har jeg lavet en ko. Fordi den, i virkeligheden så var det en urokse. Men at bore det hul her,
det gjorde jeg jo for at komme igennem den her periode her, hvor man, vi kan også bare tage en boremaskine og bore hul. Det er meget, meget, meget nemt. Men så lærer man jo ikke noget. Når jeg har lavet så mange rekonstruktioner, så har jeg jo lært en fantastisk masse. Og det bruger jeg også til undervisning i dag. Så, og den her film her, der brugte den her til at grave en grav. Det tog en time at grave den, fordi man har ikke nogen skovle, man har ikke nogen spader. Så jeg brugte hakken her med selvfølgelig en pind i, og så gravede den her grav. Jeg kan huske, at jeg startede kl. 7 om morgenen, inden filmholdene kom, og så var graven klar. Per, som var skolelærer, som jeg havde ansat, han var rigtig god til at være med i de her film her. Han ligger der i graven. Han, på et tidspunkt, da vi havde hældt jord på ham, det skulle vi jo gøre, han skulle begraves, så sagde han, nu kan jeg ikke tage mere, fordi jordtrykket var simpelthen for hårdt for ham. Så vi måtte simpelthen flytte ham og flytte skindet. Han havde kronordenskind på. Han havde jo også den her kniv med, som lå på brystet af ham, fordi han skal jo videre til et nyt liv op et eller andet sted, hvad man nu troede på. Den lå på brystet af ham. Men han sagde, nu kan jeg ikke mere. Sådan det. Men det tog en time at lave en grav, som svarer til jægerstenaldernes grave. De begravede deres døde typisk omkring ganske få meter fra bopladserne. Så lå de der, og det var vigtigt, fordi så var man ligesom, tror jeg, det er noget, vi bilder os ind. Jeg må godt forestille mig noget, at man, så var man tæt på de døde, og man kan sidde hos mormor ligger derude, og så er det det. Men det tog mig i hvert fald en time at lave en rekonstruktion af en grav, og det var lærerigt for mig, oven i de 30.000 rekonstruktioner, eller stammebåde og så videre. Så det er, man skal gøre det rigtigt, synes jeg. Hvis man gør noget, så gør det ordentligt. Og det har jeg gjort. Jeg vil ikke bare forestille mig ting. Jeg skal simpelthen prøve det. Jeg behøver ikke blive kørt over en bus, fordi det ved jeg godt, det går ondt. Så det bruger jeg ikke tid på. Men andre ting er jeg meget interesseret i. Sådan er det. Vi skal i gang med noget her. Vi skal jo gøre det, som jeg håber, at folkeskolelærerne rundt omkring i landet vil tage til sig. Når jeg laver sådan noget eksperimentalarkæologi, så måler jeg og vejer alting. Her er så en produktion af en flinteøkse. Og der står så, at den er vejet af den 17. i se. Det var så sidste år. 20. Men den tager jeg så hul på her. Og det er for at vise, at man behøver sgu ikke nogen køkkenkniv. Nu spænder jeg lidt, det ved jeg godt, det må man ikke. Men det gør jeg. Så tager man sådan et stykke skarpt flint her. Og det er delen med skarpt. Og nu prøver vi lige at skille det her ben ad. Og jeg gør lige det her. Og skal vi lige sikre os. Var jeg lige ved at prale for meget. Skal lige finde den rigtige vinkel. Der var et bid her. Arbejder med noget her. Så kan vi se allerede ledet her er frigjort. Sådan der. Ja, vi skulle lige have hul på den. Og så gør man det, man skærer lige senerne over, fordi sådan et forben, det er jo ikke lavet til at gå i stykker. Det er jo simpelthen så stærkt. Og vi kører lige lidt ind over underbenet her. Og nu kan jeg mærke, at der er bid. Ja, det er det. Lad os se en gang. Der ligger lige en sene herude på siden her. Ah, nu burde den være der. Skal vi prøve? Der kommer knaldet der, og så rydder vi den lige om, og så skal vi lige skære det frit. Altså det her, vi laver her, det er jo egentlig restprodukter. Der er ikke nogen, der er interesse i det. Det bliver sådan set kasseret og smidt væk. Åh, skal vi se her. Der kommer den der. Så drejer vi rundt her. Svinger lidt med det. Drejer vi rundt om, og der viser bare, hvor stærke scener er. Altså, det er i min terminologi ikke sådan, at man kan springe en scene, fordi man kan, scenerne, det kan trække en del af knoglen ud, men scenen, den er så stærk, så stærk. Så dem, der får en scenesprængning, det er nok ikke helt rigtigt. Så prøver vi lige at skære her. Sådan der. Der kan vi se scenen helt tydeligt her. Den er ikke nem at slås med. Så
Så jeg prøver lige at se en gang, om vi kan skære den over med kniven. Der var den første. Det kunne vi sgu. Der var den. Jægersenalderen. Den holder. Sådan det. Godt. Det ligger vi ned. Og så skal vi så åbne den her knogle. Og jeg har mødt rigtig, rigtig mange børn i mine undervisningsprogrammer, som har fået sådan en i hånden. Min erfaring er, at man skal være to om at lave det, fordi det tager lang tid at lave. Og det første, man møder, det er en gruppe elever, som synes, at det er ulækkert, og så går der ikke ret lang tid, så har de sådan set vendt sig til det. Og det synes jeg er en rigtig god oplevelse, det her med, det er så et dyrt dyr. Og jeg har meget, meget svært med at forstå folk, der har jagtmodstand, fordi så siger de, kan du virkelig se sådan en dårdyr i øjnene? Men det er jo ikke et dårdyr, det er et rådyr. Jeg ser det ikke i øjnene, jeg ser det på 100 meter, og så spiser du selv svinekød og kyllinger og sådan noget. Så jeg forstår ikke helt den holdning der. Og de kyllinger, de gror jo på et A4-ark at leve på. Og så kan jeg ikke forstå, at man har noget imod, man skyder en buk, der har levet sit liv i en stor skov, og det forstår jeg ikke. Men det er en anden historie. For sikkerhedsmæssige årsager, så skal man gøre det, at man starter med bitæerne. Bitæerne er lavet sådan, at når hjorten træder ned på en blød bund, så fanger bitæerne sådan set underlaget og sørger for, at den ikke synker ned. Og de sidder der, og de sidder sådan set løst i forhold til mellemhånd, det er en forben i mellemhåndsknoglen, og der kører vi mellem bitæerne, og der ligger, og det vender jeg tilbage til, hvor meget man kan lave ud af sådan en undervisningsprojekt. Nu tager jeg lige noget nyt flint. Et, som kan skære. Nu er det jo lidt brugt lidt. Det her, det er faktisk allerede forskningsmateriale, man kan sige. Den er blevet brugt til at skære skind med. Så kan man lade undersøge, om hvor meget slid har det lagt på flinken. Nu tager jeg et nyt stykke her, og skærer mellem bitæerne her. Og altså, flint er altså hammerne skarpt. Se her en gang, det går stærkt. Og så kører jeg ned langs knoglen her, til lige en gang her. Hold da op. Det er bare et stykke flint. Det er helt vildt, som det kan skære. Og derfor skal man også passe på fingrene. Børn, som arbejder med sådan noget her, de skal lige have nogle retningslinjer for, hvordan man gør. Sådan der. Og så tager man flinten, og jeg oplever faktisk, at når jeg kommer med sådan en spand med knogler, mellemfodsknogler, mellemhånd, så er børnene selvfølgelig meget optaget af det. Så sker der det, og så lægger jeg flint ud på sådan en lang række langs de her langbore, hvor vi sidder og arbejder. Og så pludselig så begynder børnene at selektere i den her flintebunke. Hov, den der må du ikke låne, for den bruger jeg til det. Og så begynder de faktisk at opfatte flintebunken som et værktøjsmagasin. Og så har de alle sammen i forkærlighed for et bestemt stykke flint, de bruger til det. Og det synes jeg er så sjovt, og det lærer de altså rigtig meget om jægerstillingerne. Og nu gør vi det, nu skærer vi lige her. Og ser jeg, hvor det kører. Altså, hvad kan flint ikke lave? Det er utroligt. Og det, jeg viser nu, det er det, man skal gøre i skolerne. Det er at flække den langs med mellemfodsknoglen og skære den fri. Og når man har gjort det, så kan man sådan set trække skindet af her. Jeg tager et øjeblik. Der. Og så ligger der jo så her en sene her. En meget kraftig sene. Og så har det nogle lidt mere tynde sener der. Og den kan man lave sytråd af. Så det vi gør nu, det er, at vi skærer sådan set senen fri. Det kører vi langs med knoglen der. Og senere er jo altså ikke for tøvstrengen. Det er virkelig et spændende projekt, hvis man synes det. Der er ikke noget, der lugter i øvrigt, hvis man, der sidder nogle emsige forældre og siger, nej, det kan vi ikke lave herhjemme. Selvfølgelig kan man det. Altså, der er ikke noget lugt overhovedet. Nu gør jeg lige det. Jeg vender det lige om der flinten, og så skærer den fri. Sådan der, og trækker den lige fri. Den er jo glat og så videre. Der ligger senen der, og den kan man tørre. Den bliver hurtigt rød og hård, og så kan man banke den med en sten, og så kan man sådan set trække sytråd ud af den. Der ligger hundredvis af sytråd i sådan en her. Så det er et rigtig, rigtig spændende projekt.
Så nu skal jeg så ned til ledet her mellem, mellem hånden og håndrodsknoglerne. Og der er det jo sådan, at man skal lige sikre sig, at man har skåret godt igennem, fordi så vil den ikke arbejde sammen. Og det er jo det, vi skal have den frigjort. Det er det, det handler om. Og der ligger så, her har vi så nogle små knogler, der ligger langs med mellem hånden. Og det er en stabilisering af selve hånden, når den lander, når den springer og lander. Så skal den altså også være sikker på, at det holder. Og den ligger heroppe, en lille fin knogle. Den skal vi lige huske at fjerne. Fordi hvis ikke den er fjernet eller løsnet, så kan man ikke få frigjort knoglen. Og der ligger også en her. Sådan der. Så er den vippet ud til siden. Det er noget fedtet noget, men sådan er det jo. Jeg skal lige have den anden med også. Sådan der. Så bare ruske lidt i det, så kommer den ud af sig selv. Og så siger man så, at det lyder ligesom, når en skolelærer tager fat i en skoledreng, der ikke opfører sig ordentligt. Sådan der, det skal knæse lidt. Og så trækker man den frem. Slut. Sådan ud. Det, man gør her, det er, for det første, som jeg også viste før, som man nok ikke lagde mærke til, et lille stykke skind. Det vil sige, at produktet ved en undervisningsseance omkring altså 3. klasserne, 4. klasserne, begynder at have historie, det er, at man kan gave et stykke skind. Og så kan man bruge skindet til at sætte sin synåle fast i, så sidder det der i et rådyrskind. Og det er stadigvæk det samme skind. Så kan man lave sytråd af senen. Så kan man lave smykker af bitæerne og alt muligt andet, og man kan bruge dem. Og så kan man ovenkøbe, hvis man ikke ønsker, hvis man har flere mellemfodsknogler og mellemhånd, jamen så kan man da bare skære det op til skindsnor. Og så kan man lave en halskæde, og så lave et eller andet af det. Rådyret levede jo faktisk i jægerstenalderen. Og det vil sige, alt det vi har gjort i dag, det er gratis. Altså, man behøver ikke at skrive ledelsen på skolen om at sige, at vi skal have penge til det projekt her. Gå på stranden med ungerne, find noget flint, få en onkel tante til at levere noget skind og lave noget med ungerne. Og når man flækker den her knogle, man kører sådan set bare i den her senerille, der ligger der, den styrer sig selv, så flækker man den til sidst, og så er det overstået. Så har man to sider. Den ene side kan gå til prænen, den anden side kan gå til to synåle. Det vil sige, at lige pludselig står man altså med en jægerstandardpakke, der siger goddag, og den kan man have resten af sit liv, som et godt minde om et projekt, en projektuge, hvor man hygger sig med det. Det ved jeg godt, det tager tid at flække sådan en knogle. Og det er det mest kedelige arbejde, det er sådan set at flække den her knogle. Alt i alt, så vil det nok handle om, at man får en anderledes uge på skolen, med nogle autentiske materialer, plus en strandtur, som jeg synes er vigtigt. Kom ud af skolen og kom tilbage til skolen, som ikke er noget dårligt, men gå ud og opleve nogle ting. Det kunne også være, at jeg så en havørn eller et eller andet mærkeligt. Jeg har en dårlig oplevelse med en Københavns skole, som havde lavet et stenalderprojekt, og jeg så blev tilkaldt som konsulent. Og det, jeg havde fundet ud af, det var efter en uges møde, det var så, at man havde fået gravet nogle fliser op ud i en af gårdene, og så har man fået pedellen til at lave en flækket olietønde, og så har man fundet nogle svineknogler og en jernsav. Så tænker jeg, ah, kære venner, hvad er det her for noget rod? Hvorfor ikke bare gå i Tivoli? Fordi det handler jo ikke om noget som helst. Og så fik jeg så implementeret det her med rådyret, og så kunne de jo godt se, så fik pipen anden lyd. Så det der ugemøde, de havde haft på lærerværelset, det var nok spild af tid. Så brug tiden rigtigt sammen med jeres børn, og prøv at være autentiske og lægge mobiltelefonen væk. Jeg hader mobiltelefoner. Jeg synes, det er udmærket, når det ringer. Men ellers så bruger jeg det ikke til så meget. Så vær sammen med jeres børn. Så det er mit gode råd til jer. Prøv at være autentiske, og ja, der er mange muligheder. Det koster ikke noget. Og det er mit sidste ord her for Byens Naturskole i dag. Så tak, fordi I kiggede med. Ha' en god dag.